Jeg har mødt en lækker mand, og han hed Rolf. Og han ville tage mig ud og spille golf. Han kom kørende i sin lækre Lamborghini, mens jeg lå på Bellevue i min bikini. Da han standsede øsen for at tage mig op, kunne jeg se, han var betaget af min krop. Han sagde, træd op i min bil, for døren binder. Men da jeg løftede benet, fik han røde kinder. Jeg kunne ikke rigtig ramme hullet. Tænk, passagen i kalechen var for trang. Jeg kunne ikke rigtig ramme hullet. Og så var det, jeg tog tilløb og sprang. Og så landede jeg på sædet lige ved siden af lækre Rolf. Så sagde han, baby, nu skal vi sgu ud og spille golf. Da jeg tog ham lidt på lovene, var han ganske godt tilfreds. Og så drønede vi afsted med 160. Tralalala, tralalala. Og så drønede vi afsted med 160. Det er I sørme nødt til at blive bedre til dig. Se min golfklub, sagde Rolf, og vi slog lejr. Og jeg trængte sand for dyden til en bajer. Så sagde han, baby, se nu her, hvad der er Rolf-stil. Og så fandt han 4 porter i sin golfstil. De blev delt, og han blev helt perpleks, mens han flabede løs om hul nummer 6. I kantinen var der øl i automaten, men da de skulle trækkes op, blev Rolf lidt slatten. Han kunne ikke rigtig ramme hullet. Alle mønter røg på gulvet her og der. Han kunne ikke rigtig ramme hullet. Han var allerede fuld, men ville have mere. Og så kom kantinedamen, og hun sagde, it's enough. Men vi stak hende 100 kroner, så fik vi 4 hof. Og så pegede han på golfbilen og sagde, stig nu op, mens han smilede frækt og løsnede en strop. Tralalala, tralalala, mens han smilede frækt og løsnede en strop. Det kan godt blive lidt bedre endnu da. Da jeg sad i bilen, gav han mig et lille klem, mens han viskede, baby, nu skal køllen frem. Og så havde han en af verdens største køller, som jeg måtte skylle ned med et par øl. Jeg er træt af lange forspil, sagde han harmt. Man skal spille, mens jernet er varmt. Så lagde han bolden ned og svingede sin kølle, vildt og voldsomt rundt i luften som en mølle. Men han kunne ikke rigtig ramme hullet, skønt han sagde, han kunne lave høvleluren. Kunne han ikke rigtig ramme hullet. Tværtimod så ramte han en, der hedder John. Og mens Rolf og John de skændtes løs og sagde en masse ævl, sad jeg ved hul 2 med vejser, næsten uden en trævl. Rolf han daskede ham med køllen, og så skred han ind for kongen, og så delte vi den snaps han havde i lommen. Tralalala, tralalala, og så delte vi den snaps han havde i lommen. Rolf han snøvlede, da vi nåede hul 5.
Den ganske anden kølle, der skal frem. Og så svingede han markant omkring i busken, mens han prøvede på at æge mig på kinden. Sikke en kølle af kugler var der 2. Og så sagde han noget, man ikke skulle tro. Han sagde, golf er ingen interesse af det store. Det skal der bare noget, jeg har gang i for at score. Men han kunne ikke rigtig ramme hullet. Og han prøvede uden held. Han kunne ikke rigtig ramme hullet. Skønt jeg ikke har verdens mindste understel. Og mens køllen mistede pusten, sagde han og gik omkuld. Han sagde, baby game is over, jeg er faldet for. Og så lagde jeg ham på banens green og viskede have fun. Og tog ind til byen